Let's draw. Så med. Det var min første tegning, jeg fik lavet her i den omgang. Sådan tegner man en YouTuber. Og jeg håber, I kunne se, hvem det var. Giv den en like, hvis I vil se mere. Husk at abonnere. Og hvem skal jeg tegne næste gang? Det bestemmer I. Kom med nogle kommentarer. Vi ses næste gang. Bye.